filme. Claro. Sempre lento. É do mesmo tipo, né? Bare frem. Jeg kan ikke nå, at han skal tage den anden. Så... Sådan der, Tom! Godt, det der! Oh. En mere. Sådan der! Ja! Kom, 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 kom. Vent på ham, vent på ham. Nu! Efter ham. Træn på ham. Lortemand. Lorte. Fortsæt! Ja, for at have spørgsmål, ikke?